Hugo vilstur. Han får I bussen I Klaksvik I morgon, men nu finner han ikke heimatur. Hugo ringer til Norja Kunningarstovo og kære sinna nei. Norja Kunningarstovo, kan det? Goddag, goddag. Det er Hugo Fallersen. Jamen, hej. Hej. Jeg tror vist, at jeg har et vil. Nå? Ja. Kan du fortælle mig, hvor jeg er henne? Ikke helt. Nå? Hvordan skulle jeg vide det? Ja, det er jo det. Ja. Hvor er du henne? Jeg er i Klaksvik. Nå, for pokker da. Hvor er du henne? Altså, jeg har også boet i Klaksvik på hotel, ikke også? Nå, okay, ja. Ja. Og så steg jeg på bybussen. Ja. Ja. Den blå der, ikke også? Ja. Ja. Og jeg skulle køre derhen, hvor man kan se det der hus, det kæmpe store hus, hvor taget går op og ned, op og ned. Kæmpe blå hus. Nej, kæmpe stort hus. Kæmpe stort hus. Ja. Og taget går op og ned, op og ned. Ja. Helt Klaksvik. Ja. Vent mig nu lige lidt. Fordi, altså, jeg står ved vejkryds, hvor der står på skiltet J. Paterson Goethe, ja. Vent mig lige lidt, jeg skal lige have et kort. Ja, er du der? Nu skal vi lige se her. Ja, ja. Hvad for en vej kunne det der være? Ja, altså, hvorhen i Klaksvik er jeg så? Vi er faktisk nede ved bugten, ved Leipzig ved siden af biblioteket. Nå ja. Og Nols og jeg polskot, der kan det være den? Nej, der står J. Patersons Goethe. J. Patersons Goethe. Bum, bum, bum. Hvor i Klaksvik står jeg så henne? Ja, det er lige det, jeg skal finde ud af, for det er ikke en vej, jeg kender. Altså J. P-A-T-U-R. Ja. Men jeg finder den ikke her på kortet. Nå, det er ja. svært, fordi kortet ikke er Ja, og så nu leder vi lige. Ja. Så kan jeg også se en ø. En ø? Ja, en ø. Og du er sikker på, at du er i Klaksvik? Ja, det er. Altså, det er et fjeld, der går opad, ikke også? Ja, det er nok Kunøj. Ja. Patersons Goethe. Ja, det skal nok passe. Patersons Goethe. Og det hus der, hvor taget går op og ned. Op og ned, op og ned, op og ned. J. Patersons Goethe i Klaksvik. Det er havn. Du er slet ikke i Klaksvik. Hvad? Du er slet ikke i Klaksvik, ven. Ej, nu holder du lige, du gør. Nej, det gør jeg ikke. Jamen, jeg steg jo på bybussen. Ja, hvis du steg på bybussen, så er du jo havnet i Tórshavn. Det er den blå bus, ja. Nummer 400, den kører til Tórshavn. Ej, det er løgn. Nej, det er ikke løgn. Du er i Tórshavn, min ven. Du er ikke i Klaksvik. Jamen, det der hus med hvor det går op og ned, op og ned, ikke også? Et stort hus med tag, der går op og ned, op og ned. Ja, ja. SMS. SMS? Ja, kan det være SMS? Er SMS også en kirke? Nej, SMS er ikke en kirke. SMS er et indkøbscenter. Jamen, jeg skulle se den der kirke, hvor det har haft noget med en altertavle. Ja, det er her i Klaksvik, men du er altså endet i Tórshavn igen. Jamen, går det taget ikke op og ned, op og ned, op og ned? På kirken jo. Ja? Ja. Og så er SMS også en kirke, eller hvad? Nej, SMS er ikke en kirke. Kirken i Klaksvik, den hedder Christianskirken. Nå, og hvad står så SMS for? Det ved jeg ikke, men SMS det er altså et indkøbscenter i Tórshavn. Nå, for pokker da. Ja. Hvordan kommer jeg så til Klaksvik? Så må du tage på bus nummer 400 igen. Jamen, skal jeg så stå og tælle en bus, og 2 busser, og 3 busser, helt op til 400? Så kommer jeg først hjem om en uge.
Nej, du skal ikke tage en bus 100, og en bus 200, og en bus 300. Bussen hedder altså nummer 400. Der står Klaksvik på den. Nå, den hedder nummer 400? Ja, den hedder nummer 400. Ruten hedder nummer 400. Hold kæft, hvor var det godt. Jeg troede, du sagde, at jeg skulle stå der og tælle nej, du fra skal 1 ikke til tage 400 busse. Nej. Nej. Nå. Ruten hedder 400. Nå. Og der står Klaksvik på bussen, og den kører faktisk fra SMS. Så skal jeg lige gå ind her, så skal du se, hvornår den rejser tilbage. Ja. Den er faktisk lige kort, men der kører en til kl. 5:30. Ej, hvor var det godt. Ja, jamen, den kan jeg nu. på torsdagen, så er du i Klaksvik kl. 7. Øj, hvor var det godt. Det var godt. Ja, så kan jeg da bedre forstå, hvorfor jeg ikke kunne finde det der, den der filetfabrik, der hedder Kusen eller sådan noget. Nej, det er ikke her. Hvad? Nej, det er ikke torsdagen. Nej. Det var det, jeg siger. Ja. Så kan jeg da bedre forstå, hvorfor jeg ikke kunne finde det der, den filetfabrik, der hedder Kusen eller sådan noget. Fiskefabrik, mener du? Ja, en fiskefabrik, ikke også? Ja. Ja, eller filetfabrik. Ja. Ja. Hvad hedder den? Den hedder noget med Kusen eller sådan noget. Ja, ikke Kusen, men Kausen. K-O. Kom on der. Det her er Jakobsen fra Kringkvartfri. Nej, der løg det. Jeg skal ikke. Jeg skal ikke halta med det sørst. Jeg tror ikke, jeg ser. Ej. Kampaje, det er skonker du i dag. Kausen. K-O.